Oceanet kender dig bedre end jeg, så jeg beder til bølgerne, de som kender hver en detalje i dit ansigt, som kærtegnene følger dine former. Omfavnende bøjer sig rundt om dig og læner ind, til det flyder ubekymret vægtløst ovenpå helt ved siden af dig selv, med foden i syd og næberne i øst, der åbner og sluger saltvand. Fyldt til kanten af dit væsen, der strækker sig og slænger sig til verdens ende, hvor vandet det knækker, og hvor selv den stærkeste mands stolthed bliver strippet og falder endeløst. Slås til tusinde stykker, slås til et endeløst samlet puslespil. Tidsløse hjertestykker, der splittes med hver af bølgenes slag, et stykke efter det andet i takt med hvert hjerteslag, slået til nanosekunder, slår helt ind til benet, hvor alt kød og overflødig masse forsvinder, indtil at intet er efterladt, formløst, svævende, blottende stillhed, der samler sig og former sig igen i dine øjne og oceaner.